Hej sammen, velkommen til min kanal. Jeg hedder Takke, og i dag skal vi kigge på en sindssygt boostet lille svin. Han fik mange sås på 2 uger. Det er nemlig en fra Mønsterfamilien. Det er Max Mønster, og her kommer han. Hej alle sammen, velkommen til min kanal. Undskyld hvis det larmer lidt dernede. Det er mine forældre, som er nogle cons, så... Prøv at gå, bare hans stemme til at få cancer i øregangen af. Han har et fucking stressende at høre på. Vi får nogle fucking cons. Fuck det, lad os se videre. Jeg tænker mig at lave på den her kanal, det er sådan noget som challenges og alt muligt sådan noget lort der. Og så kommer en af de ting, jeg bare får fucking meget stress af. De zoomer ind i hans fjes. 24 fucking 7. Og det er pisse irriterende at se på. Og at jeg vil lave challenges og alt muligt lort. Det er bare, hvad der kommer til at ske med den her kanal. Ja. Men også bare, prøv at se. Han har haft den kanal i 2 uger. Han får 250.000 subscribers eller et eller andet pis. Hvorfor kan folk ikke klare sig selv, så der er noget kvalitet i det faktisk? Så man har arbejdet for det. Tavli, hvorfor laver du en ny YouTube-kanal? Du gider ikke at være med i dine videoer. Se der, så kommer hans endnu boostede lille søster, som også blev fucking boostet af sin storebror, som fik 100.000 subs på mindre end en fucking måned. Ja, Max han har to YouTube-kanaler. En eller anden en, der hedder Max Mønster også, hvor han havde omkring 500 subs, tror jeg, hvis det var. Han var bare et fucking con. Jeg ved godt, han er fandme stressende at se på. Jeg tror, det var alt for i dag. Husk at give den her et kæmpe like. Det er jeg fucking glad for, og så vil der komme flere videoer i fremtiden. Så vi ses, og husk at gå ind og dislike på Max. Selvfølgelig havde jeg ikke Max. Det her, det var bare for sjovt, og jeg havde heller ikke Naja. Så det var bare alt det, jeg vil sige.